Mit navn er Camilla Gregersen. Jeg er skoleleder og vil gerne byde dig velkommen til denne korte film om det at være massør og sportsmassør, og om de mange muligheder, du får som massør fra Atwork-skolen. Som massør arbejder du med mennesker, og kan i høj grad være med til at øge den fysiske velvære, ved både at forebygge og behandle skader og smerter i kroppens muskler. Man kan sige, at faget på mange måder er utrolig positivt, og du oplever næsten altid glade kunder, der går smilende fra massagebehandlingen. Som massør arbejder du naturligvis med dine hænder og bearbejder kroppens muskler. Men du får også viden om kroppen til at rådgive dine kunder om f.eks. strækøvelser og arbejdsstillinger, for på den måde at øge kropsbevidstheden og hjælpe kunden til en behageligere hverdag, både på arbejdet og i fritiden. Jobbet som massør er på mange måder et fysisk fag, men det er ikke en forudsætning, at man har mange kræfter for at blive massør. Du lærer som massør de rigtige arbejdsstillinger, så du bruger kroppen på en fornuftig måde. Massørfaget er for alle, der har interessen for massage. Som uddannet massør er der mange måder, du kan bruge din uddannelse på. Nogle starter deres egen klinik, nogle får job i idrætsforeninger, fitnesscentre eller spa-centre, og igen andre får job som f.eks. virksomhedsmassører. Og så er der naturligvis dem, der bruger uddannelsen til at massere familie og venner eller holdkammeraterne i idrætsklubben. Massagefaget har eksisteret i hundredvis af år, og særligt inden for de sidste 10 år har faget gjort sit indtog i Danmark, hvor virksomhedsmassage er blevet udbredt på mange arbejdspladser, og hvor man i stigende grad benytter massører inden for sportsverdenen. Jeg håber, at denne film har fanget din interesse, og at du vil kigge forbi Atwork-skolen på Frederiksberg. Og du er altid velkommen til at ringe eller skrive til os, hvis du har spørgsmål.